her kommer de ind på banen. Danmarks guldvinder. Og Thomas Mogensen får lov at tage spids. Og Ulrik Wilbæk kommer altså ind og får endnu et stykke metal. Det er nærmest billeder, der tæller helt for sig selv. Lasse Svend Hansen. Anders Eggert. Markus Klipperli, der ikke fik så meget spilletid under det her mesterskab. 28 minutter blev det til i målet. Der stod Landin fast. Og så 20-årige Rasmus Lauke. 25-årige Henrik Toft Hansen. Roman Mané Toft Hansen. Vi snakker om Laukes gennembrud. Jeg synes også, Henrik Toft fik vist, at han kan være med på allerhøjeste niveau. Ja, altså nu nævnte jeg jo en masse navne, og man kan jo holde altså Lødesbro. Han er der også. Ja, selvfølgelig. Men det siger også noget om, at topbrødrene, de kom med her, fordi blandt andet Lødesbro og Michael Knudsen var skadet. Det er bare sådan lige en fornemmelse for at tage 4 stregspillere i internationalt topniveau. Der er sådan nogle billeder, der genkalder sig altså for 12 måneder siden, stort set på nøjagtigt samme tidspunkt. Der var vi alle medlemmer af de topansigters klub. Husker billederne af Mikkel Hansen efter, at Danmark tabte finalen til Frankrig efter forlænget spilletid i Malmø. VM-finalen. Hvor var de kede af det? Fuldstændig anderledes nu. Fuldt forståeligt. Og et rigtig godt billede af, hvor mange følelser, der er inddraget i det her herlige spil. Og Lars Christiansen, han bliver snart 40 år. Rundet de 1500 mål ved det her mesterskab. Det er jo en rekord, som efter alt sandsynligt aldrig nogensinde bliver slået. Det er historieskrivning. Og jeg synes også, når du kigger på det, 3 finaler, Thomas, på 4 år. Kasper Witt gjorde det i 2008. Lars Christiansen gør det i 2012. Hæver guld-symbolet på mesterskabet. Den er her. Den dejlige store tallerken. Og jubel. Jubel og jubel. Og det var jo et landshold, der begyndte at markere sig i 2002 og 2003. Og så i 2005, så kom Ulrik Wilbæk. Nogle kan man da kende blandt de mange tilskuere. Jeg så Louise Svanderstock Spillerberg. Kvindelandsholdets stregspillere, som jo er nede og følge fanden. Hun spiller hver tæt. Det var med Wilbæk af det der meget talentfulde landshold. Det der med de mange muligheder for alvor blev vindere. Det er 10 år siden. Det er 10 år siden nu efterhånden, at de er blevet medaljevinder for første gang i nyere tid. Helt op, hvor det er allersmålest, helt til tops.